Hej alle sammen og velkommen tilbage til Farming Simulator 2019 for første gang i 2019, og i dag, ja, vi skal lave en masse spændende ting, så skal ikke bare hoppe lige direkte i gang med videoen, og så kan vi se, hvad det bliver til. Ja, så er vi tilbage på gården, og det vi skal nu, det er, at vi skal køre den her bobcat, den skal over på den anden side af kostallen her, fordi vi skal om at kigge på noget cleanliness. Det vil så sige, at vi skal om at pille det her foderrester, eller hvad man skal kalde det, der ligger ud foran deres fodertro, det skal lige samles op og lægges tilbage i fodertroet, så de også kan spise det. Det er det, vi kommer med her, og det er jo en rimelig vigtig del af det her med at have køer, fordi at det skal man ikke glemme ret mange eller ret lang tid, før den ryger ned på... på 0, hvilket naturligvis ikke er særlig heldig, så det må vi heller lige få samlet op. Og så skal vi lige læse det op, men det skal være meget præcist, for hvis man kommer til at køre for langt frem med bobcatten, så vil den ikke modtage det. Så tror jeg, det er fordi, så tænker den, at det vil ryge ned i ved siden af fodertruden, men det skal det ikke, men ned i fodertruden, det vil det gerne, og så er det videre til det næste. Fordi vi er nemlig ikke helt færdige med køerne, fordi vi skal nemlig have fyldt noget mere silage eller entillage ind til dem, og derfor så har jeg lige hentet... casen, og vi kører bare lige hurtigt ind her, lige for at samle noget af det der op. Ja, det er Borale, og så i stedet for at bakke frem og tilbage, så tænker jeg bare, det, så må det lige nøjes med det. Og jeg ved i øvrigt ikke, hvorfor den ville åbne den hen i den anden ende, fordi at da jeg åbnede den, så stod jeg faktisk åbnet i samme ende, som jeg gjorde i det afsnit, hvor jeg viste, hvordan man gør. Vi kom så lige til at bakke ind i naboens mark, men det lægger han vel ikke mærke til. Så ja, nu skal vi have noget læst det på. Og så er køerne ellers godt kørende. Igen, og så er det videre til den næste del af projektet. Og den næste del af projektet, det er simpelthen, at fra høsten der i sidste uge, så havde jeg traktoren her til at stå lige her. Eller forrige uge var det jo høstet. Og ja, der skal vi lige have kørt det op til det nærmeste sted, lige for at få solgt det. Og jeg har lagt mærke til, at der hvor vi skal op, det er lige deroppe, hvor vi startede i sidste uges afsnit på rundturen. Så derfor så tænker jeg, at vi springer bare turen derop, fordi den tur, den har I lige set. Og det er så heroppe, vi skal til at køre ind lige og læse det af, så det er på Dalet, og det er lige her. Og jeg tror nok, den gav 1,4000 per liter, eller per 1000 enheder af det, man nu har. Så det er jo også en fin pris. Det giver det omkring 9000 op, kan jeg se. Så er det allerede to ting, vi har fået klaret i dag, eller tre ting, vi har fået klaret i dag, så det er jo på Dalet. Vi skal dog have et stort projekt i gang, og det er, at vi skal have sået, så derfor så kører jeg lige bobcatten ned for at hente en palle med, eller en big bag, sådan så vi kan... Og hvad sker der? Hvad? Blev jeg lige skubbet af vejen, og så overhalet indenom? Eller udenom? Der er der vist nok en, der har trykket sit kørekort i en automat, der må jeg nok lige sige. Nå, men tilbage til sagen. Vi skal købe en big bag med såsæd, sådan så vi har den til at stå op på gården, når vi skal til at så. Fordi så slipper jeg for det her med, at jeg skal køre såmaskinen frem og tilbage. Sådan noget. Så vi går ind og køber en big bag. Den koster 900 euro. Så det er jo ikke så galt i forhold til, hvad nogle af de andre ting koster. Og ja, så skal vi ellers lige have kørt den tilbage til gården. Men når vi nu alligevel er hernede, så tænker jeg faktisk, at vi lige så godt kunne køre over lige, og når vi lige har fået samlet big bagen op. Det er jo præcisionsarbejde, der vil noget, og specielt når man har sådan en bobcat her. Så nu skal vi se, om vi overhovedet kan. Jamen, prøv lige at se, hvor smut det går. Det går simpelthen fantastisk. Og så det, jeg skulle sige, det var, at så kører vi lige over for at betale 10.000 kroner tilbage, eller 10.000 euro tilbage, sådan så at vi har ligesom fået forklaret den del af videoen også. Så det er jo på dele. Jeg kunne nemlig ikke huske, om jeg havde gjort det. Ej, det tror jeg ikke, jeg havde. Så det er, ellers er det jo lige meget, men ja, nu har vi betalt tilbage, så nu er der 260.000 i gæld, så de kommer længere og længere ned. Og det er jo også sådan, at det skal være, men ja. Nu kører vi så den her bobcat tilbage til gården og stiller den ved siden af såmaskinen. Og så kan vi se, om der lige kan være mere i den, men det er jeg ikke helt sikker på. Nej, først så skal vi lige ind og hilse på hunden, fordi der har jeg nemlig fået... det er Laust, der ser mine videoer, og han har skrevet, at han synes, den skal hedde Otto. Så vi kalder den simpelthen bare for Otto, men inden vi lige leger lidt med Otto, så skal vi lige have flyttet bilen, bobcatten, fordi at den stakkels mand der, han kunne åbenbart ikke finde ud af at køre udenom. Nogle gange, de her AI-biler her i de her spil, de er simpelthen for åndssvage. Kører ud foran folk, og overhaler åbenbart også folk og alt muligt, så det er jo noget svineri.
Men ja, nu skal vi lige have givet Otto noget mad, for skal vi lige lege med ham. Åh, det er godt, Otto, det er godt, ja, du kan rulle rundt, kan du, ja. Uha, er det det der, jeg lige vil snakke med? Ja, det er det der. Ja, og så skal vi lige have fodret Otto. Kom og få mad, Otto. Ja, det er godt, Otto, det er godt. Spis du bare, min ven, så skal vi nok. Så kan vi måske lege lidt bagefter, det tænker jeg da. Det er godt, Otto. Nå, så, og så fandt vi bolden, og det måtte lige tage mig et par forsøg, fordi det er ikke altid lige til at få ham til at hente bolden, men som I kan se, så er det rimelig nuttet af animeret, det her, hvor man leger apport med ham, og så står han der og gør og lover med halen, og det er faktisk rigtig fedt. Det er faktisk rigtig godt lavet, synes jeg. Det er et stort cadeau til Farming Simulator for at gøre så meget ud af det. Så det er jo både, det er jo både dejligt, men ja, Otto, han kommer her igen. Men nu er det vist også, nu har vi vist nok også leget mere, så vi må hellere tilbage til, dens opgave, selvom Otto han står der og lover mig alle, nej, skal vi lige nu slet med dig igen, Otto, åh, oh, det er dejligt, hva'? Men opgaverne skal jo i gang, så nu skal vi til at have sået, og i den her omgang, der tror jeg faktisk, at jeg sætter noget musik på, og så laver vi en timelapse ud af det. Fordi at det er lang tid siden, vi har lavet en timelapse, de andre gange, der har jeg bare talt lidt over det, men i dag, der synes jeg godt, at vi kan bruge en timelapse, synes jeg også det. Så ja, lad os komme i gang, og jeg har kørt selv den her gang, fordi at sidste gang, der var det, at han alligevel ikke havde fået sået noget, så det var jo op ad bakke. Og så er vi simpelthen næsten ved at være færdige med at så. Vi mangler kun lige det her lille bitte stykke. Og ja, så er det jo sådan set egentlig bare at vente på, at det her raps, eller canola, som man også heller må kalde det, det kommer op. Og det er jo sådan set egentlig bare godt, så kan vi få lidt penge igen. Men ja, så er det så lige den her traktor. Inden vi lige stopper videoen, så tror jeg lige, vi kører over og vasker den her traktor, fordi den er godt nok ved at være møghamrende beskidt. Det er også den traktor, der bliver kørt klart mest i, for det er den mest kraftfulde og hurtigste. Så man burde jo egentlig køre rundt i den hele tiden, men jeg har bare den der forkærlighed for den lille Fiat der, det ved I jo. Men lad os da lige sprøjte den store case her, og så tænker jeg, at det vil være det. Så I ser, hvor pæn og rød den bliver. En traktor, den skal jo være rød, det ved vi jo alle sammen godt. Nej, hvor bliver den pæn, og så skal vi lige så maskinen her, den skal vi stille mig lige have sprøjtet med noget vand, sådan, så den godt kan blive fin og ordentlig igen.
Det er den vist ved at være nu. Ja, det er den der. Ja. Men ja, det var så ligesom det her inden fra selve gården. Så vil jeg godt lige sende mig selv tilbage til mig selv i studiet, og så kan vi lige høre os ved med hensyn til, hvad der skal ske i næste uge. Ja, så fik vi set gaming-klippet, og ja, det blev jo også en masse spændende ting. Vi fik først og fremmest fik vi såret. Vi fik mødt hunden, der i øvrigt hedder Otto, som jeg nævnte i klippet, og ja. Det var stille og roligt, vi fik lejet lidt med hunden og sådan noget. Så stille og roligt afsnit. Jeg tænker næste gang. Jeg har to ting, jeg godt kunne tænke mig. Enten så kan det være, at det er måske den, der er mest sandsynlig, at vi tager ud og tager nogle jobs, hvilket også betyder, at vi skal til at transportere nogle ting og sådan noget sådan. Så vi får set lidt af de forskellige jobs, man kan gøre i spillet. Eller så kan det være, at jeg tager hele muligheden med græslåmaskinen og vognen og sådan noget, og så prøver vi at køre ned og se, om vi kan høste, eller vi kan slå græsset ned på den fodboldbane, der jeg viste i sidste uge. Så det er lidt de ting, jeg arbejder med, men vi får se, hvad der sker. Tak fordi I så med, og jeg håber, vi ses ved igen på søndag. Hej hej.